Øster jo. Men hvis der ikke er nogen, der gider at købe det, så er det lige meget. Der skal jo 21 på 22. Nej, hvis der ikke er nogen, der samler på det, og der ikke er nogen, der gider at have dem, jamen, så er det jo ikke så meget værd. Men hvis der er en masse kendte YouTube, der begynder at samle på Anders Sandblad, i stedet for Pokémon Cards. De giver jo mange, mange tusind kroner for de der Pokémon Cards. Se, den er en lille... Men ryg, det er meget, meget, meget flot blad. Tænk på det her, for det var 6 år gammel, 72. Se, det er flot, det er et rigtig samlerblad, det her. Så også selvom der er sådan nogle små ting her. Så vil det være svært, og jeg ved ikke om det er svært, men det at finde et, der er sådan pænere, det er ikke sådan, det må der ikke så mange af. Flappen er her. Så der har jeg været heldig her. Det tror jeg ikke, at de har været klar over, at der var sådan flot her. Så mange flotte her. De er så flotte, man skal jo nærmest have 20-30 kroner per styk for sådan noget her. Altså der er 52 blade i år, så man skal have, skal man altså mere end 10 kroner. Altså sådan rigtig flot blade for 60'erne. En helt komplet overgang skal man altså mere end 10 kroner styk. De bliver så solgt til 1000 kroner eller sådan noget. 20 kroner per styk. Men hvis man sælger en komplet samling med 4000 blade, så er det sådan en gennemsnitspris. Altså 4.000 blade for 40.000 eller for 50.000. Men hvor mange har lyst til at give 50.000? Se, der er lidt bukket her. Der er ikke mange, der har lyst til at købe for 50.000. Men det er jo ikke hvilken som helst samling. Det er jo simpelthen den berømte samling fra Monko TV. Så der er jo mennesker, der har mange 100.000 og flere millioner kroner, så kan de jo godt give mig 50.000 eller mere. Yes, du ser de lidt rustne. Det er meget, meget, meget flot blad. Prøv at se hjørnet her. Det er ikke engang ligget sådan. Det er bare ligget sådan her. At det har ligget 50 år uden det mindste lille buk i hjørnet her. Og ryggen er nærmest som ny deroppe også. Ikke hernede. Der er en lille hak her. Der har vi simpelthen Dirch Passer igen her. Med hans Fanta-reklame. Se, der er en plet her. Bagklappen er her. Og nu er det mig, der gjorde det her, fordi mine fingre, de kom til at gøre sådan her. Det var mig, der gjorde det her. Jeg bukkede lidt her, fordi jeg er træt af bare at række min hånd ned, som fik fat i en side. Det er sådan, man ødelægger her indeni. Her kan du se, at der er en skade inde i her. Nej, jeg fik smast mine hænder, sådan at jeg lige fik fat i siden. Her, det er mig, der gjorde det her. Det kan man altså ikke rette op. Det er derfor, jeg skal have en ordentlig bord at sidde ved, fordi så ødelægger min egen plade jo. Fordi så de gør sådan her, så får jeg mine fingre, fingrene og huden er lidt ro. Det får fat i kanten, og lige gør sådan der. Se, der fik jeg ikke taget ordentligt fat, der bukkede jeg faktisk siden her. Fordi jeg fik ikke taget ordentligt fat i bladet, og nu er jeg træt. Så jeg sidder og ødelægger min egen blade der. Jeg sidder og bukker siderne selv nu. Denne her,
der plok-læse, du ser, der er sådan overhold, du kan se, det er nemt at se, der er sådan slidt og ridset. Slidt og ridset af sådan nogle striber. Og ryggen er sådan slidt, men der er stadig, det er sådan flot, flot læse. Står der 1 time, 37 minutter. Så er der også skrevet på den her. Så det trækker ned, det kan man godt finde lidt pænere blade end det her. Så sæt den også flækket ind i her, eller bukket her. Lige ret den ud her, 25. Så den sidste er også lidt slidt. Men det er, man skal også tænke på, hvor gammel de er. Den er meget flot i forhold til alderen. Men den er stadig slidt, og der er nogle striber på her. Slidt i ryggen, men den er stadig flot. Så er det, som om der er noget misfarvning heroppe. Den er ved at flække hernede her. Se, det er sådan noget, man kan gøre, når man sidder og bladrer i det, så laver man sådan noget. Bagsiden er her. Yes, og det er så en af mine eneste komplette samlinger, det her. Så må gå dem igennem en anden gang, så lige lægge i orden igen 26. Og så skal man også lige tænke på, om man skal bare ligge i sengen og læse dem. Eller man skal sidde ved sådan en gamerstol, man sidder ved et bord og sidder og læser dem sådan her. Så må man have nogle andre, når man ligger i sengen og læser. Det er mine dubletter. Så det kan man også gøre på den måde. Altså man har min samling, som er en samling, som man samler. Og prøver at få pænere, så har man en dublet læsesamling, man bare tager med i seng. Og sidder også pænt bladet. Så man bare sidder og tager en bunke med og på sofabordet sidder og læser. Yes, men meget flot, det er de. Og de er altså gamle, det er altså kun det er 24, men det er altså stadig 24 årgang. Det er jo ikke årgang 14 eller sådan noget. Det er næsten årgang 25. Men super flot, ned på dem i pose, forsigtigt. Yes, så mangler de andre der. 27-62, men jeg tror, jeg må gøre det i morgen, fordi jeg er ved at være træt. Så også når man putter bare ned i posen, der kan man altså også skade sine blader. Sådan her. Nej, jeg er ikke færdig nu. Mangler de her. Jeg gider bare ikke, jeg synes, jeg gider ikke med endnu. Yes, der er 10 minutter tilbage, det, jamen, det er så lige meget. Det er 3 dele. Jeg gider ikke mere nu. Min ryg er også øm. Jeg er mega, mega overvægtig. Og jeg sidder jo virkelig dårligt på den stol. Så må fortsætte i morgen, 1972, det var så dernede fra, og
mangler at sortere 2000, og jeg kan ikke læse, mine øjne er dårligt. 2006 og 7. Der vil jeg nok kunne få en komplet. Der ligger mine 2006, de ligger der. Og 2007 ligger der, halvdelen af dem i hvert fald. Og den anden halvdel, jeg ved ikke, hvad der ligger der. Der er 2005. Jeg ved ikke, hvor de andre 2007 ligger der. Nej, de ligger så nede under her. Det er 2007 og 2008. Og det her dubletter. Det her, det er noget, der skal ind i min egen plade. De skal ind her, det dubletter alle de her. Nu falder det på, alt helt på gulvet her. Nu bliver jeg nu så stille kameraet her. Det er virkelig på gulvet her. Jeg skal bare lige tage noget af her i hånden her. Lægge det her et andet sted. Yes. Det er dubletter her. Mangelliste. Det her er prøv lidt morgen sådan her. Så er der masser af det andet endnu. Men det er i hvert fald min flotteste overgang indtil nu. Jeg elsker det helt sikkert. Ja, så er der 1995 og 96 her. Og så er der 99 og noget andet noget i her. Jeg kan ikke komme til det. Jeg synes, der var noget 80'erne også. Det er 92 her. Og så er der noget jumbobør her. Det er det, jeg skal samle, så er der faktisk, så er der ikke mere. Så jeg har den her dør åben, så det ikke bliver for indlukket. Yes, men jeg vil fortsætte i morgen med det her.